I Jesu navn går vi til bords at spise drikke på dit ord. Gud til ære, os til gavn, så får vi mad i Jesu navn. Amen. Vi løber tør for mad før nytår. Jeg finder en løsning. Jeg giver dig et godt tilbud. Lad os deles lidt om arbejdet. De er jo glade for hinanden. To familier sammen, Jens. Ja. Gustav, han vil købe din jord. Det er alt sammen. Nej, der er det lille stykke her. Det er jo græs til køerne. Det klogeste, du kan gøre, er at tage imod Gustavs tilbud. Han kan godt få jorden. Han skal bare tage det hele. Hvad mener du? Gården, al jorden, køerne, stalddrengen, mig på aftægt og min datter til ægte. Det bliver så godt nu. For os alle sammen. Jeg kommer aldrig nogensinde til at blive forelsket af den enkelte svensker. Hvis du ikke bliver gift, så har vi ingenting. Men der er en rotte, som står i vejen på vores børns lykke. Hvad skal jeg gøre? Er der kommet i gang? Skidemor, der er du! Slip mig for helvede! Rotter skal fjernes. Der er ikke nogen mor, der er ikke nogen mor! Jeg tror, der er en ting, vi to vil have til fælles. Vi vil begge gøre alting for vores børn.